Velkommen i køkkenet. I dag skal vi lave en ret til kvikkasserne. Vi skal lave en lamme one pot. Og one pot betyder egentlig bare det hele i en gryde. Så det vi skal have, det er, at vi har noget kød i tern, som vi steger i en gryde. Så kommer vi først rødder på, som skal have lidt længere, sammen med lidt hvede og lidt citron. Og så til sidst kommer vi lidt kål i gryden. Og det er alt sammen færdigt på cirka 15 minutter. Og til det serverer vi en couscous, tilsmagt med lidt citron og karse. Vi starter med couscousen. Det skal vi lige have over først. Så couscous op i en skål. Tager vi lidt citronskal i. Skal vi have lidt salt og peber i. Så hælder vi kogende vand på, sådan lige til et par centimeter op over couscousen. Har vi vores kødtern. Den krydrer jeg lige lidt her i bakken med salt og peber. Hvis man er så heldig at have sådan et induktionskomfur, så går det jo rimelig hurtigt ned og blive varmt. Og mens kødet er over og brun godt af, så skal vi have ordnet vores rødder her. Og man kan jo bare skære det i, man kan skære det i skiver med en kniv, eller hvis man har en mandolin, så kan man også bruge sådan en. Så har vi brunet vores kød godt af her, og så kommer vi vores rødder i. Så skal vi have lidt fart på det. Så kan man eventuelt tage en lille klat smør, og så skal vi have lidt vand i. Så lægger vi låg på. Og så kan vi lave spidskålen klar imens. Hvis man skærer det alt for fint, altså så bliver det sådan noget kogt kål, der forsvinder helt. Så lad dem sidde lidt sammen. Så bliver det også lidt pænere, når vi skal servere det. Altså sådan en gryde, allerede når det har kogt en 4-5 minutter, så vil det se sådan her ud. Nu er det sådan set faktisk næsten færdigt. Så det er nu, vi vil have vores spidskål i. Det lægger jeg egentlig bare forsigtigt ned i her, så det kan få den fine damp og ligesom sådan nogle fine både, som sådan en garniture, der ligger ovenpå. Og hvis man havde en lille smule citron, kom det på. Og så skal I bare gå to gange rundt om komfuret. Sådan lige 30 sekunder. Og så slukker vi for det. Og så kan det lige trække et par minutter, mens vi laver couscousen. Det vi så har med couscous, det er, at det smager ikke ret meget af sig selv. Så nu kan vi se, nu har vi sort peber, vi har citronskal, vi har salt i. Så skal vi have lidt citronsaft i. Så skal vi have lidt karse i til sidst. Men vi skal lige løsne den med en gaffel eller en ske. Så skal vi se, at vi har den her fine lysegrønne farve af kålen. Vi har en lille smule hvede hernede til, at vi kan spise sammen med couscousen. Og vi har kød og grøntsager. Så det er lige præcis, som det skal være. Og den er jo fin at servere, som den er. Så her har vi dagens hurtige ret, en lammegryde med spidskål og rødfrugter i sin egen sky og en couscous. Ret på 20 minutter. Velbekomme.